Halløjsa. Så er det påsk. Så er det Ærø. Jeg er på vej ud til Sankt Albert. Se om der er fisk derude. Jeg går lige forbi stenstykket hernede. Det kan man også fiske af. Men jeg vil prøve at ud til klinterne. Så der går jeg egentlig direkte ud. Og så prøver jeg at fiske derude fra. Så kan jeg altid tage det her stykke på hjemturen. Jeg har før taget fisk lige hernede, så det er ikke fordi, der ikke er fisk. Men jeg vil simpelthen ud til Sankt Albert og fiske af derude ved klinterne. Så der er jeg på vej ud. Det er påske. Eller påske og påske. Det er den første weekend før påsken. Det er jo reelt først påske næste weekend. Men jeg kalder stadigvæk påske, for jeg er fri hele ugen. Og jeg er på Ærø hele ugen, så jeg skal ud have nogle festture. Der har ikke været så mange af dem her på det sidste. Men vi kan heller ikke fiske hver eneste dag. Det er ok, at vi kun fisker en gang imellem. Men jeg er på vej herud til Sankt Albert. Og så vil jeg se, om jeg kan støve nogle fisk op. Vi har heldigvis haft noget lune de sidste par dage. Hvor jeg desværre ikke har haft mulighed for at være ude, men jeg kan se, at på diverse sociale medier, at folk de fanger fisk nu. Og vandtemperaturen er en anelse til højere. Det er mega fedt. Så det vil jeg ude prøve af. Men vi ses ude på spottet. Så kommer jeg ud til Sankt Albert. Det er sådan et gravsted, der ligger heroppe for enden, hvor der er sådan nogle volde. Sådan noget rigtig gammelt, hvad står der her? En kirkefæstning. Det er vældig fint. Men det er nu ikke det, jeg er ude efter. Jeg skal herned til vandet. Og som I kan se, der begynder at komme skrænter herhen lynhurtigt. Så jeg skal herhen til stenene og fisk. Og så er det ellers bare at give den gas rundt i ånden. Det er spændestangen. Jeg har sandhjel på. Lille hugbund på krogen. Så det skal simpelthen have lov at have et skud. Jamen, så er jeg kommet lidt herud af. Der er sådan et vekslende sol og regn, så det er helt perfekt. Vandet er ikke fuldstændig transparent. Det er en lille smule grumset, uden at være rigtig beskidt. Øj, der er sgu fisk. For satan, det var godt, vi lige filmede der. Jamen. Fedt. Og det var på sandhjelen. Jeg er lige for den trukken herinde med det samme. Det er da sådan en fin fisk. Den holder fint målet i hvert fald. Fin fisk her. Den er nok de der 40 cm. Skynder vi lige at få en afkrog der. Hvis den ellers vil ud i krogen her, sådan der. Og så er der lige en tilbage, sådan der. Jamen, første fisk på sandhjelen her. Holder lige præcis målet. Straks udsat igen. Hey, du skal ikke op på kysten, du skal ud af. Sådan. Jamen, så var den ude igen. Og så holdt Sankt Albert fisk. Det havde jeg nu egentlig også regnet med her. Så der var første stykke. Vi prøver lige at straks kaste ud igen, hvor den var. Det er sådan et rigtig fint stykke, der er her. Mega svært at gå på. Men fedt, når det lige holder en fisk. Og vi ser, om der er flere derude. Det var sandhjelen, så helt naturlige farver. Som den gerne vil bide på. Hurtigt udsat. Jeg skal ikke bruge en på målet. Hvis jeg skal have en med hjem, så skal det være 55.
Men vi ser straks, om der er flere herude. Det kunne da være sjovt, hvis der var, men det er jo tegn på, at der er kommet gang i kysten her. Det er jo virkelig en fornøjelse. Det har været lidt træt med kulden, og jeg har ikke været ude at fiske den sidste uge 14 dage, hvor vi har haft godt vejr. Der har været en masse andre ting. Der har været arbejde. Jeg har været ude at blive vaccineret mod corona. Det skulle man også lige have alle bivirkningerne væk fra. Jeg fik en ordentlig gang. Jeg fik den der Pfizer-vaccin, og det gjorde så anden stik. Den fik jeg her i for en uge siden. Og jeg har så ligget 4 dage med influenza-symptomer og fuldstændig smadret over det hele. Så det var ikke så spændende. Men hvad gør vi ikke for at få alt det her corona til liv? Nu er jeg i hvert fald vaccineret og har mit coronapas. Men det har gjort, at jeg ikke har fået fisket alle de her fine dage. Og sidste weekend prioriterede jeg lige at have sammen med familien. Men nu er det påsk, og det er Ærø. Og så skal der fiskes. Og ja, det var da helt vildt lige at få en fisk her i... Ja, 10. kast. Nej, mere var det ikke. Jeg er næsten lige kommet. Så det var næsten for godt til at være sandt. Jeg har slet ikke nået ud til klinterne endnu. Jeg har faktisk slet ikke nået hen til ud for det der Sankt Albert. Jeg er stadigvæk på det første lave stykke, som jeg egentlig havde lovet mig selv, at det gad jeg ikke fiske af. Nu skulle jeg bare ud til de klinter. Fordi der er aldrig noget at komme ud, fordi jeg starter her altid. Og så får jeg en fisk eller to. Og jamen, så kommer jeg ikke længere. Men det skal jeg i dag. Jeg skal helt sikkert ud til klinterne. Og fedt lige med en fisk. Så er der en mere til tælleren derhjemme. Hvis jeg husker rigtigt, jamen, så er det fisk nummer 19 i år. Det kan ikke være bedre. Men, der var hug. Der var fisk igen, simpelthen. Vi prøver lige at se, om den bliver forskrækket af det her, eller jeg kan få en mere til at tale. Den var simpelthen efter sandilen, den der. Nej. Jeg tror sgu, den blev bange for den. Jeg ved ikke, om den mærkede krogen eller ikke gjorde. Men der er fisk her i hvert fald. Så en i hånden. Og lige en følger her, der var inde lige og prikke til den. Ah, jeg skulle lige have lavet det der spindstop 2 sekunder længere. Bare 1. Den var simpelthen efter den. Får vi at se, om der er mere derude, der bevæger sig. Måtte jo gerne være storebroren til dem. Et rimelig svært sted at fiske, som I kan se. Der stikker masser af det her blærtang op af vandet. Det vil sige, man bliver nødt til at gå hen og langs de sten her. Og så, når man føler for, at man har gået de her 15-20 meter, eller hvor man synes, og ligesom kan se, jamen, hov, der er et plateau herude, man kan gå ud og stille sig på, jamen, så gælder det om at liste ud imellem det her blærtang og gå og finde sig en plads, så man lige kan have stangspidsen på den anden side af blæretangen, der stikker op af vandet. Så jeg lister mig stille og roligt ud her. Tager lige det første kast, inden jeg får skræmt det hele væk. Og så stiller jeg mig stille og roligt herude, så man lige er på den anden side af blæretangen. Så passer det med, at min stangspids lige kan nå ud over blæretangen herude, og jeg kan se, om jeg har følgere med, og hvis ikke, jamen, så kan jeg lige løfte den hen over de sidste 2-3 planter. Men så står man simpelthen lige og fisker ud over et hug, der var der. Står man simpelthen lige og fisker ud over. Der var jeg slet ikke koncentreret, fordi jeg står her og snakker. Det var et seriøst hug. Vi prøver lige igen. Jeg er bange for den mærkede krogen der. Nej, der er simpelthen fisk her, altså. Jeg har haft den ene i hånden, og jeg havde 2 følgere. Jeg havde en, mens I så med, og så havde jeg en lige efter. Og nu er det tredje sted herhen, jeg er gået ud i vandet. Der var simpelthen en fin fisk der. Nå, jeg er bange for den mærkede krogen, men... Det, som jeg forsøgte at forklare, det var, at man lister ud over her, og så simpelthen lige kan se, der var følger igen. For at liste krogen op,
Jeg har simpelthen ikke mine rigtige polyuretanbriller med i dag. Jeg har taget solbrillerne fra bilen. Jeg har glemt dem med i sommerhuset. Ej, det er altså rigtig fine følgere. Så jeg kan næsten ikke, altså mine solbriller er selvfølgelig også en form for polyuret, men de er for mørke nu her, når det regner. Der var simpelthen et par fine med enden af det her også. Men stille sig her, fisk ud over blæretangen, og så ellers håbe på det bedste. Og det er rigtig, rigtig fedt med alle de kontakt, jeg har haft nu indtil videre i dag. Og rigtig fint, jeg har haft en i hånden. Det var simpelthen følger nummer 3, der var efter der. Jeg ved ikke, om jeg skal skifte til noget andet. Den her sandel, den har jo selvfølgelig taget en. Og den er jo super neutral. Spørgsmålet er, om der skal noget farve på til at tricke dem lidt mere. Men den får lige et par skud mere. Den plejer man jo ikke at gå galt i byen af sandelen her. Men fedt, når der er fisk herude. Det er jo simpelthen det, vi er her for. Det er jo simpelthen for at mærke og se fiskene. De har jo ellers lovet mere blæst, end jeg lige synes. Jeg har alle mine forskellige stænger med. Både min spænd og bombarda og flue med herovre i påsken. Og jeg kunne faktisk godt have fluestangen med her. Og det mørke bælte er ikke længere ude, end det kunne man sagtens have taget her. Nej. Jeg tror, de mærkede krogen, dem der var med. Men den får et par skud mere. Så jeg skal have gang i alle mine stænger, mens jeg er i påsken. Så skal det bare passes ind. Begynder det at småregne igen, som I kan se på havoverfladen. Det er helt perfekt vejr. Sol en gang imellem, overskyet, regn. Og kontakt til 4 fisk nu, hvor den ene har været op i hånden. Det kan ikke gøres bedre her på Ærø. Og så her ved Sankt Albert. Det er et sted, man kan parkere lige, hvor man starter med at fiske. Så man går stort set ingen vej fra bilen af, til man har sit første sted, man kaster ud. Så det kan ikke gøres bedre. Kaster jeg lige lidt på tværs, sådan så jeg kan gå et stykke på stranden om lidt igen. Men nu overvejer jeg godt nok, om jeg skal have skiftet til en anden farve. Fordi nu har jeg haft 3-4 følgere her. Og 2 af dem har lige nappet. 2 af dem har vendt om. Og en i hånden, så det er jo slet ikke skidt. Eller de er bare mega sky. Men den får et par forsøg mere, sandhjelen her. Og om ikke andet, så skifter jeg i hvert fald til noget andet på hjemturen. Det er helt sikkert og vist. Men lidt pludselig, så ser I med igen. Så kom jeg hen til klinterne, som var mit mål. Det er ude for det der Sankt Albert. Det der gravsted, kirke, et eller andet halvøje tilbage fra Gud ved hvor. Men det er klinterne, så det var egentlig her, jeg ville lægge alle kræfter med fiskeri. Det gør jeg stadig. Men jeg startede jo længere hen, hvor der var fladt endnu. Og der fik jeg jo lige en i hånden. Og jeg har haft 3 følgere siden, så det er et rigtig fint sted her. Det er ikke et sted, der er de der 117 fynske havørredpladser, men er I på Ærø, så kører jeg efter Sankt Albert. Det er sådan et turiststed, hvor en masse tager ud, og en masse går ture herude. Det er et rigtig fint sted. Og der er mega god kyst. Det er helt sikkert. Jeg har lagt mærke til, at der er ved at være tanklopper i vandet. Det er jo positivt tegn, at der er en lille smule liv derude. Det gør slet ikke noget. Det er bare tegn på, at temperaturen er stigende. Så det er jo dejligt, når tanklopperne kommer frem. Jeg går videre med min sandel her. Åh, der var en følger igen. Det var da irriterende. De vil ikke tage den. Næste gang jeg har en følger, så skifter jeg. Den mærkede ikke krogen, den her. Men jeg er sikker på, at den så mig. Ej, den var ellers fin. Det var en 50. Der er simpelthen rigtig fint med fisk her. Det er ligegyldigt næsten, hvor jeg går hen her.
Så tager jeg lige en 3-4 kast, så har jeg følgere med ind. Den næste følge, der ikke hugger, jamen så skifter jeg simpelthen sagnelen til noget andet. Det kan ikke være rigtigt, at de bare går og følger med. De skal være hugvillige i den tid her, altså det der med bare at suse efter og kigge på det, det gider jeg ikke. Så næste følger, så skifter jeg til en af mine gode klassikere, Seegeren. Der var igen noget derude. Så I den, der gik ud i vandet? Den sprang simpelthen efter den. Den mærkede i hvert fald krogen. Det var da irriterende, at jeg ikke fik et modhug der. Der er simpelthen fisk herude. Det er mega fedt. Prøver vi lige en gang til. Men jeg er helt sikker på, at den der, den mærkede krogen. Eller var den da ikke oppe og hoppe sådan i overfladen? Efter jeg havde haft mærket den. Jeg troede egentlig bare, det var bundhug. Men det er altså fisk, der går herude. De er bare super forsigtige, åbenbart. Nå. Øv bøv. Jamen, det var to, vi lige så imens, at I var med her. Først en følger og en, der lige var op og vendte i overfladen, efter jeg mærkede hugget. Det er jo skønt, der er fisk her. Det er jo helt vildt, som kysten den er ved at vågne op. Skal vi så bare gerne have fat i dem, der har en lille smule størrelse på sig? Det vil altså ikke skade noget. Nu prøver jeg at hæve indspændingshastigheden. Simpelthen for at se, om jeg kan provokere dem til at hugge noget før. I stedet for, at de bare følger efter og kigger på, hvad jeg har. For jeg kan se, at vandet det er noget klarere her, end hen, hvor jeg startede. Så jeg tror simpelthen, at det bliver noget hurtigere indrullen, og så nogle spinstop. Så nu får den simpelthen lidt speedspin og spinstop. Men jeg er bange for, de par stykker, der var her, dem har jeg simpelthen skræmt nu. Det er mega fedt, at der er simpelthen ser og mærker fisk hele tiden. Det er jo helt ekstremt lækkert. Men jeg skulle egentlig bare fortælle jer at komme hen til klinterne. Så hvor man lige vil gå og fisk her. Og så mærker jeg fisk. Det er jo helt vildt godt. Det er jo ikke at kæmpe sig. Jeg har i hvert fald set en masse fisk nu, så det er imminent. Lidt ærgerligt, at man kun har haft den ene i hånden, når der har været så mange fisk. Ja, lad os nu se. Turen er kun lige startet. Så fik jeg lige skiftet avnen. Jeg har sat almindelige gennemløber på, som I kender, jeg plejer at fiske med. Det har jeg lovet mig selv. Nu har jeg simpelthen to følger yderligere, og det går bare ikke. Nu har jeg lige smidt det her termometeret i vandet. Og inden ved land her, der er faktisk 6,8 grader, helt herinde ved kysten. Og det er nede ved bunden ved stenene, det vil sige, det er på 30 cm vand. Så 7 grader af vandet, det er jo gode tegn på, hvorfor fisken er så aktive, som de er. Og de herinde og jage, det er jo tegn på, at der er liv i vandet. Og jeg har jo også set tanglopper og så videre her, så mega fedt. Nu skal vi bare have nogle flere til tale. Nu i hvert fald skiftet avn til en lille 13 gram gennemløber. Sort og rød. For simpelthen bare lige at prøve en lille smule andet. Jamen, der er både tanglopper og små rejer her, kan jeg se, hvor jeg står. Det er jo helt vildt så meget føde, der er i vandet nu lige pludselig. Det har man ikke kunne se i lang, lang tid. Der er faktisk mega gang i det hernede. Små rejer, små tanglopper. Når man sådan lige står her. Jeg tror ikke, at rejerne var her endnu, men okay, 7 rejer. Så skal de vel op her lige pludselig.
Men fedt. Lige snart der er fødeemner, jamen så er der fisk. Og nu har jeg jo stødt på gud ved hvor mange. Desværre kunne jeg en i hånden endnu. Fordi at det var nærmest den første jeg så og mærkede til. Og så har jeg haft et utal af følgere siden. Og det har simpelthen gjort, at jeg har skiftet navnet ud nu. Punkt 1 til en mindre, og en der går lidt mere flakset. Og sort og rød. Det synes jeg nu altid, jeg har haft godt held med. Så det er simpelthen det, menuen står på derude nu til dem. Og om ikke andet, så skifter jeg på hjemturen til min allerstørste klassiker. Det er jo den med guld og kobber. Og den duer hele året rundt. Så den skal jeg i hvert fald have et skud på hjemturen. Det er jo min et og alt. Og den, jeg har ekstra hjemme på hylden, fordi skulle jeg miste den, jamen, så kan jeg bare gå hjem og tage en ny. Den kan jeg simpelthen ikke leve for uden. Det ligger helt sikkert og fast. Ingen følger endnu her. Men nu skinner solen også helt vildt. Det er som om det, hvor det har været overskyet, og der har været regn på overfladen. Det er faktisk det, jeg har haft mest kontakt. Og det plejer jo at være det, at de mindst sky. Jeg har altid haft godt held med regnvejr. Jeg tror, de mindre sky, når regnen trummer på overfladen, så ser de mindre lignende i vandet, og de har måske også været ved, hvis de føler med ind og ser mig i overfladen, fordi at det simpelthen trummer i overfladen. Men det får et par skud hen af, og jeg vil bare lige fortælle jer, at jeg har skiftet min gennemløber. Jeg skal hen på hjørnet derhen, som I nok kan se. Der går en hel række sten ud her langs klinterne. Mega fedt sted her. Det er simpelthen lækkert, lækkert fiskespot. Og jeg kan se, det sted, jeg skal have fluestangen med ud, fordi det der er ikke mere end 20 meter. Måske 25 på yderkanten af det, jeg fisker på. Ellers så bliver det bare ren sandbund længere ude, og det er i hvert fald ikke derude, jeg får dem. Så man kan sagtens tage fluestangen med her, og der er fint plads i bagkastet ved klinterne. Ikke, der er oceaner og plads, men hvis man lige vader ud, som jeg gør her, og stiller sig nogle steder, så kan man sagtens komme til i hvert fald. Men nu får den her skud længere herude af, og en vandtemperatur på 6 grader plus. Jamen, det er jo... Det begynder at ose af fisk. Det er simpelthen en fornøjelse. Så er der sgu bid. Ja. Så bare de har livet, jo. Så skal jeg ikke slukke kameraet, når der er fisk på igen. Den føles lidt bedre, den her. Ja. Den er ikke helt dårlig, den her. Super blank igen. Super blank fisk igen. Ej, den her, den er jo smældefed. Hvor den kan. Sådan der. Altså, det er det gode ved de her savage-kroge. De kroger exceptionelt godt. Jeg så den simpelthen op i overfladen. Og lavede det spinstop. Det var helt op i overfladen at vende. Det så mega, mega godt ud. De er simpelthen super aktive her. Se om jeg lige kan få den kanet herinde af. Det er altså en pæn fisk, den her. Det skal jeg da lige hilse at sige. Får den lige kænt herind til kanten, hvor jeg kan få den afkroget. Ah, den er fin, den her. Hold nu op. Det kunne godt være tæt på 50. Prøv at se en fin fisk. Det fås ikke bedre. Jamen, mega fin fisk. Den er i hvert fald godt overmålet, den her. Hold da op. Det må siges at være en bedre størrelse, den her. Det er da helt sikkert. Vi får den lige afkroget her engang. Så, lille ven. Så, lille ven. Rolig. Ja.
prøver vi lige at få den grå ud af munden på den. Hvis vi ellers kan det. Den sætter mega godt fast. Så tager vi lige herover. Sådan der. Et stykke fin fisk. I hvert fald 45. Så perfekt. Ud med dig. Bum. Jamen, så er der jo fisk her. Det er jo perfekt. Og så kommer den derud af. Nå, skal vi lige hjælpe den på vej. Sådan der med dig. Så stryger den til havs. Ja, ja. Upti, der smuttede den. Jamen, to i hånden. Det kan jo ikke være bedre. Og utal af følgere. Så det var helt perfekt. Nu fik jeg lige fanget noget tavn her, fordi jeg skulle have den kantet ind. Jamen, hvor er det fedt her. Sankt Albert. Det kan noget. Og simpelthen set så mange fisk nu, at det var da mega træls, hvis de ikke snart skulle til at hoppe på. Jeg havde lovet at skifte min sabbatsgear, gennemløber, sandhjel til noget andet. Så det blev bare en anden sabbatsgear. Dem har jeg da altid godt med. Skulle vi lige se, om der stod flere her, når vi nu er her. Fik jeg nok lavet lidt par laver i vandet her. Fordi den lige huggede så langt ind, at den fik lige lov at suse på gangen frem og tilbage, før jeg lige kantede den stille og roligt ind til at lave. Fik en afkrogl. Så det var perfekt. Fisk nummer 2. Jamen, det var så nummer 20 på tælleren. Jamen, det kan simpelthen ikke være bedre. Altså, Ærø, det er bare... Hold nu op, hvor jeg er glad for at fiske herovre. Det er helt utroligt. Det leverer hver eneste gang, jeg er her. Det skuffer simpelthen ikke. Selvfølgelig har man sin nultur herovre på Ærø også. Det kan ikke lade sig gøre andet. Men man har næsten altid kontakt til fisk. Man har næsten altid et eller andet. Så det er en fornøjelse. Nu skal vi bare lige have den, der er lidt større. Det må den næst gerne blive, hvis der bliver en næst. Det vil være super, super fedt. Jeg kunne godt tænke mig lige at få en 50'er med hjem til fryseren. Så det siger vi lige, om ikke kan få ramme på. Og så ser I med igen. Så er jeg kommet hen, hvor der er lidt sandbund. Jeg fisker stadigvæk med den her gennemløber. Jeg skal lige prøve at tjekke vandtemperaturen. Den føles lidt koldere. Nej. Jeg står ude nu i lortdyb vand. Og har føderen helt ned på bunden. Så føderen er lige 2 centimeter over sandet. Og jeg står i 70-80 cm vand. 6 grader. Det er jo stadigvæk fin temperatur. Jeg synes, det føles lidt koldere her, men det må være... det må snyde på, at det er fordi, det kom op på lårene. Jeg har ikke været ude over knæhøjde endnu. Men nu er der kommet det her sand, hvor jeg lige har stillet mig ud, fordi at... lige pludselig så er der sand inden for land af, og et godt stykke ud, og så kommer der så nogle mørke områder lidt længere ud her, og så bliver det mørkt ind under land igen. Så nu tænker jeg, nu stiller jeg mig lige ud på det her sand, og prøver at kaste sådan lidt i vifteform rundt i de mørke områder. Og jeg var bare bange for, at vandet det var blevet alvorligt koldere. Men 6 grader er ikke koldt. Der var selvfølgelig 6,8 hver vand før. Og 1-2 grader. Det gør altså en forskel på havørreder. Men nu lister jeg henad. Og fisker videre. Det har været en fortrinlig tur her på Sankt Albert indtil videre. Jeg har haft 4-5 følgere. Hvoraf et par stykker lige nippede. Og ja, jeg kunne mærke, at de ramte i krogen. Jeg har haft 2 i hånden. Den ene var på målet, og heller ikke mere. Jeg havde ikke målbånd på. Det var bare lige sådan en vurdering. Når man nu har haft mange fisk i hånden, så ved man godt, hvad de cirka måler.
Det nummer to, jeg havde på, den var i hvert fald godt over mål. Så 5.46 vil jeg gætte på. Jeg havde heller ikke målbånden på, og den var faktisk ret tyk. Det var en rigtig, rigtig fin spisefisk. Havde jeg været desperat og manglet at få fisk med hjem, så havde jeg helt sikkert taget den med hjem en anden gang. Punkt 1, fordi den var tyk. Jeg kan godt lide, selvom de kun er 45-46, jamen bare de har er tykke og er i godt i stand, jamen så er det en mega spisefisk. Den første, jeg fik, som kun lige var målet, jamen der var ikke meget sul på den. Den var ret mager. Jamen selvom den havde været 50, og den var mager, jamen så vil jeg hellere have en 45, der har godt med sul på kroppen. Det smager bedre, og det giver mig bedre samvittighed at tage en fisk med hjem i god kondition, end en i dårlig. Så, jeg fisker videre henad, og som jeg lige fortalte, jamen mega sted her, Sankt Albert. Nu er jeg kommet hen til sand. Jeg har hverken hørt eller set fisk her. Så jeg tror egentlig bare, at jeg skal rimelig hurtigt hen over det her stykke, og så hen til næste stenstykke hen på hjørnen. For jeg kan se, at det gør åbenbart en forskel. Hen på stenstykkerne har jeg næsten alle de steder, hvor jeg er gået ud og kastet i vifteform, haft den ene eller anden form for kontakt til havnen. Her på sandstykket, selvom jeg står her og kaster i vifte, jamen, der er ikke noget, der følger efter. Så jeg vil rulle ind her, og så vil jeg stille og roligt liste henad, og se om jeg ikke kommer hen på et nyt stenstykke, hvor der er gang i den. Det kunne være fedt lige at få den der 50 plus. Den mangler jeg simpelthen i samlingen snart. Jeg har så mange på de der 5-47 stykker. Dem der på 50, de udbliver lidt endnu, men jeg giver ikke op. De får simpelthen et skud endnu. Det er en exceptionelt fin kyst her på Sankt Albert. Den er sjov med de mega store klinter og de store sten, der står herude. Og jo længere jeg kom ud mod hjørnet her, jamen jo mere sandbund er herude. Jeg havde egentlig troet, det var modsat. Jeg har aldrig været her før helt herude. Så jeg troede egentlig, det blev mere sten, jo længere jeg kom herude af. Men det er mere og mere sandbund. Og, men det gør ikke noget. Der er tangrev her under land. Og jeg har jo fået fisk i dag. Det, der er sjovt, det er, at siden jeg kom hen, hvor sandstykket er kommet ind, jamen, der er hverken set eller hørt fisk. Hen på, hvor det var ren sten, der har mødt jeg fisk hele tiden. Så nu prøver jeg lige at gå rundt i hjørnet og se, hvad der sker. Og der så går jeg altså tilbage til stenstykket igen, hvor jeg mødte fisk før, for så har det jo fået en halv times pause. Så må jeg simpelthen have fisket af. Men nu vil jeg lige rundt i hjørnet derhen. Det ser mega fedt ud med alle de store sten, der er her. Det man selvfølgelig skal huske, det er, at det er en lille smule lavvand i dag. Jeg ved ellers have været herude i højvandet. Men da jeg var inde og kigge på højvandstabellen, så kan jeg se, at vandet det er faldende de næste næsten 48 timer. Så det så meget pudsigt ud. I morges, da jeg stod op, var den på plus 30 cm. Og det er så lørdag i dag. Og det falder hele hen til søndag aften. Der er simpelthen ikke noget stigning, hvor det ligesom plejer at være to gange i døgnet, hvor det vender. Det er ligesom, det er som om det er udblevet. Det er lidt underligt. Men nu stiller jeg mig lige ud her. Der var lidt tang, der gik godt ud i vandet. Så nu stiller jeg mig lige ud på et stykke fin bund her. Og lige kan kaste ud. Fordi så kan jeg lige få stangspidsen igen, ud over alt det her blærtang. Så skulle jeg få en fisk, eller når gennemløberen kommer ind, jamen så kan jeg lige løfte den henover. Men jeg prøver simpelthen af igen, og så skal jeg rundt i hjørnet og kigge. Det bliver simpelthen nødt til, når jeg når det hele herhen. Det er i hvert fald et mega fedt fiskested. Og jeg har lige mødt fiskene henne på stenstykket, og ikke på sandstykket her. Det tror jeg nu mere er en tilfældighed.
Jeg tror nu ikke, det er fordi det ene sted holder mere fisk end andre. Det er måske lige, hvornår man er her, og hvordan forholdene er, hvor fiskene står. Men det er i hvert fald helt sikkert et sted, der altid holder fisk her. Det er sikkert og vist. Så endelig tager herud og besøge Sankt Albert. Og igen, de fisk, jeg har på, de sætter fin krog på de her nye savitskirkroge. Dem er jeg simpelthen blevet glad for. De kroger sindssygt godt, og de bliver hængende, når de først er på. Dem, der hugger, som kun lige mærker krogen og ikke ligesom bliver hængende på, jamen det kan jo være, at den ikke har sættet under omstændigheder, men siden jeg skiftet over til de nye savitskirkroge med den runde springring og ikke den ovale, jamen så har jeg faktisk ikke mistet den fisk, som jeg har haft på. Altså de er simpelthen, blevet sættende. Så det må jeg sige, det er god odds, og det var så bare lige lidt information. Hvis I synes, I misser fisk på jeres kroge, jamen, så prøv de kroge for savitskirer. De kroger simpelthen fint, og de er sygeligt skarpe, så pas på, når I binder dem på. Jeg har stukket mig så mange gange på dem, fordi de simpelthen bare stikker igennem alt. Jeg havde dem faktisk sættende fast i min taske den anden dag, hvor jeg måtte ind og have fat i min knivtang og have klippet spidsen af, for jeg kunne simpelthen ikke få den baglæns igen. Den nåede simpelthen lige at gå igennem rammen af min taske. Så de er sygt skarpe, men det gør også, de kroger godt. Så det var bare lige et hint, hvis I står og mangler en krog. Men nu tager jeg lige en 3-4 kast mere, og så skal jeg egentlig bare rundt hjørnet derhen for at se, hvad pokker der sker derhenne. Så kom jeg rundt hjørnet, og det er bare en mega rå kyst, der er her på sydsiden. Jeg tror, hvis jeg går rundt næste hjørne derhenne, så må jeg snart være på det absolut sydligste punkt af Ærø. Det vil sige, så er jeg snart ved Rejsnæs Nakke, som jeg har set mig fiske rigtig mange gange på. Det er ikke skrænstykket, jeg går foran alle fiskene på. Det er jo henne på sjoen, som mange kalder det, eller stranden derhenne. Men jeg er da sikker på, at det sted her, hvis man er her på den rigtige dag, på det rigtige tidspunkt, så skal det dele med nok holde en stor fisk her. Det er rigtig, rigtig spændende kyst, det her. Og der er mega varierende sted, jeg har gået her, altså langs de her skrænter. Og nogle steder herude, jamen, der er det sand og leopardbund. Nogle steder, så er det stenbogen, jamen det er alt muligt varierende. Så jeg er sikker på, at det simpelthen er stedet, hvor man simpelthen kan støbe den store op den dag, hvor man lige er det heldige og står på det rigtige tidspunkt her. Det er ikke i tvivl om. Det er mega, mega lækker kyst her. Det er helt exceptionelt. Og der skal simpelthen stå en stor fisk her en eller anden dag. Det kan ikke passe andet. Forholdene er perfekte. Det er igen blevet en lille smule grumset vandet. Ikke for meget, men lidt. Og jamen, der er kommet lidt bølger ham. Der er kommet lidt blæst, fordi nu er jeg ikke i læge mere. Klinterne henfører, det var lige før det blev hele havblæk hen, hvor jeg fik et par fisk. Nu er der kommet bølger, og der er kommet gang i det. Det, der undrer mig, det er bare, at siden jeg kom væk fra det rene stenbund, der har jeg ikke mødt eller set skyggen af en fisk. Det undrer mig på morgenen til, hvorfor jeg ikke har det. Jeg tror, det var bundbid det her. Fordi at der burde simpelthen være fisk her også. Det er mega varieret bund. Det ser så godt ud her. Det kan simpelthen ikke passe, at der ikke står fisk herude. Men det kan være, at det er den der grad forskel i havtemperatur, der gør forskellen. Jeg siger heller ikke tangdop og rejer her mere. Det gjorde jeg hen, hvor det var varmere vandet. Det kunne jeg måle med termometeret. Og samtidig var det helt stille. Det vil sige, at man kunne rigtig se, hvordan rejer og tangdop og de suste rundt. Jeg er næsten sikker på, at det er derfor, at jeg så fisk derhen. Simpelthen fordi, at det er det, de bliver tiltrukket af. Fordi at fødeemnerne, jeg kan ikke se dem her.
Men kysten er bare så meget bedre. Men det er jo det, der er det sjove ved havørredfiskeri. Det er ikke altid, at der er en løsning på det. Men super tur. Jeg har fået set noget nyt, fordi jeg har aldrig været så syd om her ved Sankt Albert. Og Sankt Albert, det var en af de hen, hvor jeg startede. Det hedder jo ikke Sankt Albert her mere nu. Det hedder noget andet. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder, men det må være vejs, når jeg snakker. Jeg er på vej hen til lige om lidt, så jeg egentlig... Hvis jeg går en halv kilometer længere hen, jamen, så er jeg nok derhen, hvor jeg plejer at være en arm, når jeg kommer fra den anden side af. Så det er perfekt. Det er et stykke sydkyst, der godt kan holde på en stor fisk. Men der er ikke så mange af dem. Jeg tror, det var bunden igen. Jeg tror, det er et andet, jeg hænger fast i derude hver gang. Der er ikke noget at se på krogen. Men jeg fisker videre rundt her. Det skal simpelthen have lov at have sin chance. Det kunne godt være, at jeg skulle have sat den store sandil på igen. Nu har jeg bare den her lille 13 grams gennemløber. Det er jo ikke lige frem den største avn i det her lidt mere strømfyldte vand. Jeg kan tydeligt se, at strøm og bølger er helt anderledes. Og vinden er også kommet lidt af. Så er jeg kommet ind til stenbunden igen. Og lige i første kast, her er en mega fin følger med hele vejen ind til eller til stangspidsen. Det er noget desværre at mærke krogen, fordi det er noget lige at nip. Men jeg kunne ikke nå at lave spinstop, det var simpelthen ude i, jeg havde 30 cm lige ude af krogøjet. Men mega sjovt, at der var fisk med helt inden. Så det kan det være, det er en rigtig type kyst, jeg er kommet til igen, ved at gå lidt længere hen. Det er i hvert fald sten her hen under land. Den var ikke super stor følgeren. Det var sådan en 45 igen, tror jeg. Men lad os da nu lige håbe, den har en mor eller far derude. Så kunne det være mega godt. En af de ting, der også er det gode her ved Ærø, det er, at i hvert fald hvis man fisker på yderkysten, jamen så er de blanke alle sammen. Jeg har kun set farvede fisk, hvis man ligesom fisker ind i bugten ved Ærøskøbing og ind mod Nævrestien og den vej. Eller har jeg aldrig set farvede fisk over på Ærø. De er altid blank, så det er også en af de gode ting ved at fiske herovre. Men jeg fisker videre. Jeg vil bare lige fortælle jer, at jeg har en følger igen. Og ja, har jeg haft... 2 meter mere at give af, så har jeg fået den, fordi den nippede lige, men jeg kunne ikke nå at lave det spændstop, fordi at, ja, linen var kun 30 cm ud af stangøjet. Så jeg holdt den nærmest bare stille foran den, hvor den lige prikkede til den, og så suste den videre igen. Så var der sgu fisk igen. Det var en af de hissige. Hold op. Ja, ja. Rigtig fin lille fisk. Jeg tror, der er flere herude alligevel. Det var meget godt. Den er faktisk rigtig fin, den her. Den er faktisk rigtig fin, den fisk her. Lad os se en gang, lad os se en gang, hvad vi har med at gøre. Rolig, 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 rolig. Hey, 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 hey. Hey. Fine fisk her. Hold da op. Den har lidt størrelse på sig. Det var dejligt. Ej, hvor den bløder. Det var ikke så godt. Den bløder helt vildt ud af gællerne. Stup krogen. Ja. Det bliver så fisken, jeg skal være med hjem. Vi tager lige stille og roligt her. Sådan der. Mega fin størrelse fisk. Den ses. Den skal i hvert fald med hjem i gryden, den her. Se om vi kan få krogen ud. Nå, den blødte måske ikke så meget alligevel. Jeg ved ikke, hvorfor den lige blødte så nu af gællerne. Det var da helt utroligt. Men
et stykke fin fisk, jeg tager med hjem. Tæt på de 50. Så super, nummer 3 i dag. Vi prøver lige, om der er flere herude, når vi nu er i gang. Jeg havde jo flere følgere, så lad os da se, ja. 3 stykker. Masser af følgere. Ah, men der er jo bare gang i den herude. Så er vi sgu fisk igen. Bup, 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 bup. Det er en hissi. Det er en lille hissiprop. Fisk nummer 4. Jamen, Sankt Albert her, det præsterer fint. Det vil jeg synd at sige andet. Rigtig fin lille fisk her. Eller lille lille, den er faktisk fin. Hopla, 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 hopla. Lad os se, om vi ikke kan få den sat ud med det samme igen. Ups. Kom så. Ej, jeg må rolig nu, lille ven. Se om vi ikke kan få den afkroget her med det samme. Jo, jo, jeg sætter heldigvis rimelig yderlig krog. Lad os se om vi ikke kan få den i taget. Det vil den så ikke. Kom, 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 kom. Nej, den er slet ikke klar til at tale endnu. Ej, ikke tankblanderne nu. Så må du med ind på det lave vand. Sådan der. Så tager vi lige den her, det lave vand her. Så falder den lidt mere til ro. Får vi lige den afkroge der, stille og roligt. Se om vi kan få krogen ud. Kan vi godt. Sådan der, sådan der. Bum, ud med dig. Et stykke mere. Jamen, det var fisk nummer 4. Der er delt med hvert gang i den her. Det vil da være synd at sige andet. 4 fisk. Og jeg tror ikke, jeg vil være meget mere væk end et par timer. Så Ærø, det er... Det performer, som det skal igen. Helt perfekt efter planen, og kysten er vågnet rigtig fint op. Jamen, det er jo en fornøjelse. Vandet er også de her 6-7 grader, har jeg jo målt. Så det kan simpelthen ikke, det kan simpelthen ikke gøres bedre her. Og der har været fisk hele vejen henad. Der har været et stykke, som jeg ikke har mødt fisk på. Som jeg snakkede om derhen, hvor det var ren sandbund. Selvom der godt nok var masser af leopardbund. Så gav det ingen fisk af sig. Men de står henne på stenbunden herhenad, både før og efter. Og ja, jeg har i hvert fald haft 5-6 følgere. Og nu er jeg 4 i hånden. Så det er jo helt perfekt. Åh, det kan, må være bunden, det kan ikke være fisk igen. Men det kan da godt være, at der er flere herhenad. Vi giver den da et skud igen. Det er der ingen tvivl om. Men super sted her, Sankt Albert. Nu kommer solen frem. Så må vi se, hvad indflydelse det har. Det har været lidt overskyet og lidt gråvejrsagtigt. Men det er sådan en blanding af regn, overskyet, sol. Der er det hele her. Så det er helt suverænt. Det kan simpelthen ikke... der var hug igen. Ja, ja, ja. Der er sgu flere fiskere. Der var en til. Jamen, oj. Den går helt amok, den her. Den går jo helt amok, den her. Oj, der smuttede den. Og første fisk, som jeg ikke blev hængende på servicegearkrogen. Men... det går nok. Det var en lille en, den skulle have leveret ud.
små fine i hånden. Og det er rigtig, rigtig fint. Men det kunne bare være så sjovt lige at få den store. Men vi fisker videre og ser, hvad der sker. Den skal i hvert fald have budet derude. For nu er jeg da kommet ud, hvor der er fisk igen. Det var simpelthen dejligt. Det var ærgerligt, den ene der, den blødt for gælderne. Jeg havde ellers ikke planer om at skulle have nogen med hjem, men den bliver jeg simpelthen nødt til at hurtigt få aflivet. Der var desværre, at krogen var gået så dybt, at den var kommet ind i gældestavene, og så, ja, så er der ikke noget at gøre. Så den fik et hurtigt kork i nøden og kom med hjem. Jeg var lige op og målte den. Den var måler 46. Så fin fisk, og den er rigtig tyk. Så som jeg snakkede om tidligere, skulle jeg have en fisk med hjem, så skulle det være den. De andre her, de er mindre, og de tynde dem, jeg ikke har med hjem. Der var været et par tynde imellem, jeg har haft i hånden her i dag, så vi skal simpelthen have lov at gå ud og få noget føde og spise tyk og fed igen. Men fed fisketur. 5 stykker indtil videre. Det kan simpelthen ikke gøres bedre.